Hej sammen og velkommen til video. I den video har jeg bare tænkt mig, at det er både sådan en hyggelig udvideo. Ikke de der tilvanlige sådan forårstegn ting. Men der er lidt udenfor, der er nyt, jeg gerne vil vise jer, som vi har fået sat op og fået ud og så videre. Og ellers så tror jeg bare, at det bliver sådan en kort snak udenfor. Eller noget andet, sådan jeg finder på. Så jeg håber, at I vil se med. Og jeg tænker bare, at jeg er udenfor med det samme. Så er jeg udenfor. Og jeg begærer i, hvis I jammer. De arbejder vist over på marken lige nu. Og det er det, der jammer, hvis de kan høre noget. For eksempel, der bipper og sådan noget. Ja, det er lidt træns. Jeg er nødt til at optage nu, selvom det jammer, fordi at det regner også i dag. Og nu er det tørvejr, så jeg skal være hurtig. Så I må lige være over med jammer. Men jeg tænker bare, at jeg skal komme i gang. Og jeg har jagt på, fordi det er stadig. I dag er jeg lidt kund, desværre. Det har været kund hen i weekenden, faktisk lidt ærgerligt. Bare håber på, at det ikke er kund, når du skal på. Altså til et op. Men jeg er også kommet i gang. Der er ikke så meget sådan nyt her om i baghaven. Altså, min mor har siddet græs for, hvad er det, sådan her, 2 uger siden? En uge siden måske. Og så herovre ved Marias grav. Min mor har vist fjernet tingene, men hun var jo sikker her. Og så har vi fundet ud af, at Nico og jeg, de gamle hamster, ligger sådan her, tror jeg det er. Så ja, men ellers, lige når det er tilbage, lige når det er sendt her i baghaven. Der er dog kommet mange flere sådan bade her. I kan godt se måske. Og jeg var der kommet lyserøde blomster, i stedet for de hvide. De er også meget smukke. Men også er der bare blevet mere grønt. Det er meget pænt. Men det er mest sådan i forhaven, der er sket noget. Så jeg også hoppe derop. Ja, gå derop. Kaninhuset eller burde det her stadigvæk. Det ved jeg ikke, hvornår vi kommer af med. Det skal vi nok snart, fordi vi har bestemt os for ikke at købe en ny kanin. Vi har bestemt os for at købe noget andet i stedet for. Altså en anden kanindyr. Men det kan jeg altså måske snakke nærmere om, når vi nærmer os til, at vi skal have den. Fordi det går nogle uger, før jeg kan få den hjem. Men jeg kan prøve at gennem ned i kommentaren, hvad for et dyr vi skal have. Men når I har været inde og skal kigge på min Instagram, for der deler jeg det faktisk. Det gjorde det også. Nå, men her er vores store træ her. Med for det bad. Grene ned. Det er også blevet kæmpe stort og flot. Ja, så jeg gønge sig du her. Senere så badbassinet. Ja, forsyningen er gået i stykker. Og snorene er knækket, så vi kan ikke bruge for forsyningen ordentligt på. Men som I kan se, så er der kommet vand i. Der vil min mor være fuld en gang med. Så hun sat, jeg kan ikke huske, den hedder, den her op. Så man kan, så det både renset vandet automatisk, sådan cirka. Men bosætningen er gået stykker, så vi skal have en ny bosætning. Men ellers så hun puttet vand i. Og vandet er sådan, ja, det er ikke sådan fuldstændig rent. Men det er ikke sådan meget beskidt, som det har været, inden det kom vand i. Ja, og så tramien, der er nettet herovre. Det er sådan jave, den er sådan nordjorden. Jo, det er nordjorden det her til min fødselsdag. Ja, da vi skulle fejre mig, så prøver jeg på nordjorden at få det jævet. Men det siger nogen jo noget. Men jeg tror også, at vi bliver enige om at købe helt nyt net. På grund af, at det bliver ved med at falde ned på gulvstykker. Og så der er en misser her, der kommer og siger hej. Så kom. Kom. Ja, yeah, hej. Hej smukke. Har du det varmt? Og du er også helt varm, ja. Du er helt varm. Nå. Men så, som vi måske så, så er havebordet og havestolen kommet ud. Det kom ud af min fødselsdag. Vi har fejret mig selvfølgelig, så det er kommet udenfor nu. Nu skal vi sidde herude. Vi har faktisk ikke fået det brugt nu. Burde vi nok. Snart. Er du meget snakke sagen, hva'? Ja, det er sødt. Ellers så er der ja, vores buske her. De er også sand. Også ved at blive store og grønne. Og vores bed her er også stort. Og så herovre er mors figur kommet ud, som fejrebær her om sommeren. De er også meget fine. Og så herovre er der en enkelt lille ensom rose. Ja, er meget fin. Og så har vi vores anden kat herinde, Hugo. Han ligger herinde. Han sover herinde de sidste par dage. Kan du sige hej? Godmorgen. Nå. Han over her på vores hønder til vores havestue. Så har han jagt de sidste par dage, fordi det var sådan lidt kedeligt værd, ikke også? Ja. Men det var så det i haven. Så kan vi lige kigge på udsigten. Udsigten ligner næsten sig selv. Der går mere, lidt mere græs, eller ukrudt, som min mor også kender det. Så derovre, i det der hus, det ene hus der, der har de fået tag på. Men de har ikke fået jævgavn endnu, men det gør de måske snart. Og så har han også været i gang med at udfyne hunder. Hvor det sådan mere fat, og ender så er der ikke set så meget nyt.
stadigvæk et sådan bjergsamfund er. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor det er, de arbejder i henne lige nu, fordi den gule maskine, der er så stor stille, kan jeg se. Men det er mig stadig, jeg hører, om det er derovre et sted, er det sikkert. Ja. Det var svært det, men det var meget kort. Ellers så kan vi lige prøve at få sov. Hvor jeg sætter, som jeg snakkede om, kameraet et sted, og så går jeg væk med min megafon. Kunne det ikke være sjovt? Jo, det kunne det nok godt. Jeg skal om i baghånden igen. Hvor skal jeg så sætte jer hen? Kan jeg sætte jer her på Fonehuset? Og så går jeg ikke, hvor jeg kan se mig. Jeg finder den der dumme busk i vejen. Se det til. Jeg gad bare godt sætte kameraet, og så kunne jeg gå den vej. Men det er bare, jeg tager uden stativ. Jeg har kun med dine sådan hånder tænkt på den lige nu. Og den kan jo kun stå på fade steder. Så stænder jeg her. Så der er jo ikke meget langt tilbage, jeg kan gå tilbage. Jeg ved ikke, hvor langt I kan se mig, hvis jeg går herhen på den her bus. Nu kommer solen også frem. Vi prøver at gå herned og ser. Jeg ved bare ikke, hvor langt væk det er. Kan I se mig her? Ved jeg ikke. Jeg er bestandigt at sætte jer afsted uden med stativ, og jeg lige tager med stativ med ud. Så det er jo darnligt nemt. Ja, overhovedet ikke faktisk. Nå, men så kan vi lige snakke lidt om min morgentrommelin. Ting. Jeg ved ikke, hvad jeg kender den snart. Den er både rykket, det ved jeg ikke, om jeg har sagt, hvad jeg måske har sagt. Men den her, jeg snakker om ned af Johan Montanens med at kaste, ja, finde forskellige sådan udfordringer eller ting, der gør det sværere for mig at kaste. Og så skal jeg prøve på at kaste på den, og hvis jeg rammer den, så rammer jeg selvfølgelig. Og hvis jeg ikke rammer, så skal jeg spise en af de der sure bånds, som jeg har fået af Brian. Det er ikke en sjov video. Altså dog har jeg gjort håndbåndtendelses før, men ikke på den her måde. Så jeg tror, det kunne være lidt mere sjovere at se på. Så skal jeg få sadet mig sammen på et tidspunkt og få optaget. Så tror bare, det tager lidt lang tid. Nå. Men jeg tror ikke, der er mere at vise jer herude lige nu. Så det må bare være en kort video i dag. Så jeg håber, det går. Så jeg smutter ind fra igen. Jeg ønsker mig for, at der ikke var så meget at jave eller vise udenfor, så det er både en kort video. Jeg havde lidt sådan håbet, at jeg kunne finde på noget, jeg sådan kunne vise jer, når jeg er derude. Efter jeg havde vist jer det nye i haven, eller på terrassen, eller så videre. Men det kunne jeg så ikke. Så jeg håber, I kan gå med til en ny kortere video. Men dog kan I så glæde jer til en hyggelig video fra Yeti Walk på onsdag. Jeg havde måske ikke troet, at video kommer op i dag, men det er fordi, at vi jo skal gå om mandagen. I dag, mandag. Og så kan videoen jo komme op i dag, fordi at jeg også skal redigere den først, den kommer jo op onsdag. Men det er jo sådan nok på hygge, måske lidt kort. Det er en bror meget natur, der er optaget, fordi gåturene, jeg er til, når jeg optager, det er bare lidt korte, fordi der ikke er så meget at filme. Men jeg skal nok prøve at gøre mit bedste med at filme så meget, jeg kan. Og jeg så bruger bare sådan en hygge kort video, som det har været de andre gange, hvor det har været gåtur. Men jeg glæder mig i hvert fald til at optage og komme ned og gå, selvom det er 7 km, og det er lidt mere, end hvad jeg peger at gå. Nærmest noget af mit højeste, hvad jeg har gået. Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad det højeste, jeg har gået nogensinde. Men jeg har ikke engang sådan gået sådan 10 km højst. Jeg finder, det kunne det, hvis jeg har gået det, så er det sådan ubevidst. Men jeg tror, det er en hård dag, fordi først så skal jeg jo i skolen, og så skal jeg ud og gå. Og I tænker nok, hvorfor siger du det? Men det er fordi, det her kæber filmer om søndag. Så kan det måske give mere mening for jer. Men det er bare en hård dag, når jeg skal gå, fordi først skal jeg i skolen. Selvom det er en sådan, jeg synes, det er en dag, fordi det er bare dansk og matematik. Og så skal jeg hjem og gå 7 km. Så jeg går nok op på de 10.000 skridt. Fordi jeg husker, 6 km er 10.000 skridt. Så jeg kommer måske op på 11.000 skridt. Men kan også ret med indbrydende, så bruger jeg meget træt tirsdag. Og tirsdag skal jeg nok ud og cykle, fordi at vi var på tur sidst tirsdag. Så jeg skal nok ud og cykle. Så det, ja, så skal jeg ud og cykle med ømme ben. Medmindre jeg kan sige, at jeg er for træt. Det må I se på. Nå, ikke mere snak om det. Det er ikke noget, der er vigtigt at sige i den her video. Det kom bare i. Yes, men hvis I kunne give den her video, må jeg meget gerne smide den et like, fordi så ja, håber jeg på, at I kan give de her videoer. Og jo, der skal nok komme meget mere spændende uden videoer.
i fremtiden. Det var bare i sådan hurtigt, der var nogle små ting, jeg ville vise jer udenfor. Men jeg skal nok komme meget mere hyggevideoer, hvor jeg for eksempel gjorde håndvandtennis udenfor, danser udenfor, ja, kykker mig udenfor, sådan hopper på trampolin eller sådan noget. Det var bare lidt sådan besværligt i dag, også fordi det var sådan lidt kønhjem, og du skulle lidt stærkt, inden det begyndte at regne igen. Og jeg vidste ikke, hvor meget tid jeg havde, inden det regnede igen, så ja, men jo, jeg skal nok komme meget mere spændende udvideoer, så jeg skal ikke tro, at det her er den type udvideoer, jeg får, fordi der skal nok komme meget sjovere udvideoer end den her. Det gjorde jeg. Der skal bare lige bo lidt mere varmt, selvom det er varmt, sådan varmt igen. Og jeg skal have mere sådan tid til at optage det, for det tager nok lige tid med tingene. Yes. Og hvis du er ny, og ikke har abonneret til mig nu, må du meget gerne gå ud og abonnere den kan høre ind. Det vil gøre mig rigtig glad, og det vil støtte mig, og det vil gøre det simpelthen nemmere at finde videoer og se det som en af de første. Og det er gratis, og man kan fortryde, hvis man ikke har lyst til at se med og igen. Og ellers så ses vi på onsdag, som sagt. Håber på, at jeg har haft en god weekend. Og håber på, at I har det godt. I passer på hinanden i sidemanden, skulle være bedre snærpænt. Og ellers, ja, så ses vi som sagt. Tusind tak for jeres støtte og kærlighed. Og for jeres likes og kommentarer osv. Og tusind tak for de visninger, der er kommet på mine seneste videoer. Især på den der test af faktorkondierne. Den har fået virkelig mange visninger. Jeg ved ikke hvorfor, eller hvordan den kan bruge sig på barriere. Det må bare være på barriere, der smager på faktorkondi, eller faktorkombi. Ja, det er meget glad for, at jeg har fået så mange visninger. Så tusind tak for det. Og tak til jer, der skriver søde kommentarer. Jeg giver så andet sammen og svarer på andet sammen. Så tusind tak. Og ja, så ses vi som tak. I må have en god dag. Hej hej. Ønsker jer, vi ses. Hej hej.